dig. Jeg vil aldrig nogensinde få dig til at græde. Men i nat. Så rykker jeg op i mit skab. Du er nat. Så nu har de lige pillet lortet ned en gang til for at komme Hans, mand. Hold kæft. Hvad så alle sammen? Velkommen tilbage til den her video. Så skal jeg ikke sige det her. Nej. Hey. Hvad så, mand? Hvad så, Team Corona Gang? Er du cyklet helt fra Aarhus eller hvad? Hvorfor spørger du? Var det ikke 5 år, da du sagde, du cyklede? Ja, men jeg har lige gang nu. Hold da kæft. Så blæser Justin Bieber bare ud i ørerne på en. Hvad hedder det? Nej, jeg har lige håndværkere på derhjemme, som jeg skulle stoppe 5 gange på vejen ned for at snakke med. Okay. Fordi de ikke kan finde det Unidrain, som de selv har spillet af. Så Hvordan går ringer Nana, hun kan heller ikke finde det. Så må jeg lige tage den på FaceTime og sige, hvor det er henne. Og så viser far bare, at han har styr på sit råd. Så det var lige, hvor den var. Midt i rådet. Det er stikkeret. De er fede. Ja. Så nu skal du bare sætte den på alt, hvad du kender. Og alt, hvad du ejer. Sæt den på Rikke og på hendes hest. Så vi kan få nogle subscribers. Nice. Det er stadigvæk en pølle. Det er mandag den 16. marts i coronakrisen. Vi har taget vores forholdsregler og har derfor sagt op, at meddele vores kunder, at de skal dukke op alene. Ingen ledsager. De skal sørge for hygiejne top, når de kommer. Hver gang de forlader stolen, så skal de vaske og spritte hænder. Det samme gør vores tatovører. Og så undgår vi fysisk berøring med andre gæster og generelt overflader i løbet af dagen. Alle vores tatovører har selvfølgelig handsker på konstant. Kunderne og tatovørerne har masker på, så vi gør det bedste vi kan. Morgen. Ja, du skal have en maske på. Halløj. Morning. Det er sgu i orden, Bjarke. Det er helt fint. Nej. Ja, det er helt fint. Tak fordi du ringede. Det er godt. Hey. Kæft, hvor er verden bare lave, mand. Nå, nu har min mor lige ringet. De var oppe og sætte fliser op for anden gang nu. Og ved du hvad, Jacob? Så ringer han til mig og siger, at der er glemt at lave vådrumssikring under. Så nu har de lige pillet lortet ned en gang til for at komme Hans, mand. Hold kæft. Hvordan går det med badeværelset? Men det går. Jeg tror, det bliver færdigt den 10. december, som det skal. Har et år for sent. Nej, det går fint fremad. De er ved at sætte fliserne op nu. Og så bliver der lavet mikrocement i morgen. Og så i weekenden kan vi få toiletter og bruser hænge op. Velkommen tilbage til vloggen. Det er mandag den 16. og vi er midt i det her corona-helvede, som hærger over hele verden lige nu. Vi har åbent i butikken, men har taget nogle forholdsregler også, så vi mindsker trafikken af folk i butikken, og sådan at vi har fuld fokus med den enkelte kunde og den enkelte tatovør. Anders, kom uden at røre på. Afstand. Anders er vores manager her i Vejle, og man skal åbenbart være speciel for at få den fede sorte maske. Ja, det er kun også med stil, der får den. Damn. Ja, jeg er spændt på at se, hvor længe vi får lov at holde åbent. Nu er det den 16. dag. Jeg tror ikke, den bliver den 20. før vi får at vide, at vi skal lukke ned. Vi skal jo selvfølgelig stadigvæk være lidt effektive. Vi har sendt hele back-officet hjem. Nu er det kun Jakob bag kameraet og mig, der er på nede på kontoret. Og det er kun midlertidigt, fordi vi lige skal lave en podcast i dag. Vi skal snakke med Daniel Porup, som er tatovør i Aarhus. Og Daniel Porup, han er også ramt af corona. Ikke virusen, men af noget af det efterspil, der har været på grund af epidemien. Han skulle have været til USA i dag, men det kom han ikke. Så nu kommer han sgu til Vejle i stedet. Men ham skal vi have en snak omkring en masse ting vedrørende tatoveringer. Så han ryger i stolen episode 2 hos mig i dag. Og i dag er også dagen, hvor vi måske offentliggør podcasten med Felix Schmidt. Så følg med. Daniel er lige landet. Porup, vores tatovør. God ven.
Han skal i stolen i dag i min podcast, hvor vi skal nørde og snakke tatoveringer og hvordan det hele startede for ham, da han valgte at gå tatovørvejen. Han kan godt lide at snakke, så jeg lover, at det bliver rigtig underholdende og også lærerigt. Så følg med. Det gik jo godt. Ja, for helvede, mand. Det var mega godt, det der. Jeg har haft sluddershit-holdet Daniel Porup i podcasten i stolen. Vi har snakket en masse. Jeg troede, du snakkede så meget. Det er det, siger, du elsker. Det er dejligt. Det er fedt at have nogen at snakke med, som godt kan lide at snakke, og som er gode til at snakke. Det skal jeg glæde til at høre. Det bliver lidt nørdet og lidt dybt på tatoveringer og tatoveringskunsten, og det er jo det, vi også gerne vil snakke om. Så det er mega, mega fedt. Jeg glæder mig til, at det kommer ud. Nu er det tid til noget frokost. En Joe sandwich som altid, og bagefter det, så vil jeg pakke sammen, og så vil jeg køre hjem og arbejde derhjemmefra. Jeg er ved at blive afbrudt af Seppe, der sidder og spørger om noget. Det jeg laver lige nu, det er, at jeg sidder lige ved at lave en tekst, fordi jeg er i gang med at lave teksten til den her lille caption, der skal være under podcasten på Spotify og iTunes og der, hvor folk nu hører sin podcast. Så jeg sidder ved at skrive nogle ord om mig selv, men skriver dem som om jeg er Jakob. Så jeg sidder og omtaler mig selv som Rasmus. Det er meget sjovt. Så Jakob, er du klar til at ryge hjem i karantæne i Esbjerg og arbejde derfra? Godt. Du har footage til at lave noget arbejde? Klasse. Er det når du nikker, du gør det der med kameraet? Betyder det ja? Er du en abe? Hvorfor? Hvordan siger du nej? I see what you did there. Jeg kalder den snart tak for i dag. Ikke på arbejdsdagen, men på kontortid og butikstid i dag. Jeg skal hjem og arbejde derhjemmefra. Jeg har taget min computerskærm med hjem og sat op på skrivebordet. Nej, ikke et skrivebord. Faktisk på spisebordet. Så hele spisestuen er omdannet til kontor, og det er dejligt. Jeg skal ud og cykle en tur med min kæreste og min søn i traileren foran på vores nye elcykel. Det bliver hyggeligt. Og så starter arbejdsdagen igen i eftermiddagen, og de stopper i USA, og jeg kan snakke med herovre. Vi er i en hektisk tid lige nu i forbindelse med coronavirusen, som desværre spreder sig overalt lige nu. Vi har noget panik med kunder, vi har lidt panik med medarbejdere, vi har noget økonomi, vi skal se, om vi kan få til at hænge sammen, og vi har, for at sige det hudløst ærligt, det er en rigtig lortet situation, og det er mega stressende, så vi gør vores bedste, og jeg synes, det er mega fedt, at vi har nogle kollegaer i vores medarbejdere, og vi har nogle kunder, som er forstående over for de tiltag, vi har måttet indføre, og hvis det kommer der til, at vi må lukke ned, som jeg personligt har en fornemmelse af, at det kommer til at ske, så skal vi også nok klare os igennem det, men det kræver, at alle er villige til at tage en ekstra tørn i forbindelse med at måske snakke nedgang i løn, og måske vores udlejere til at snakke omkring huslejeudsættelse og så videre. Det er ikke en sjov periode, men vi føler også, at vi har et ansvar over for vores medarbejdere, og vi skal også passe på vores kunder. Og vi kan jo ikke sige andet end, at alle skal passe på hinanden, og man skal som privatperson også passe på sine familiemedlemmer, og specielt de ældre og lidt svære, som ikke vil have så godt af at pådrage sig en gang influenza nu her. Så vi opfordrer selvfølgelig også til, at hvis vi måtte lukke ned, at vi overholder det, og vi forstår fuldt ud, at det skal ske. Det er en af de mest sådan, hektiske, stressende perioder, vi har haft nu her, fordi vi har gearet vores forretning rigtig tungt, og vi er som sagt i gang i 3 steder herhjemme og i gang i USA. Og USA har de taget store initiativer nu i forbindelse med at lukke alle restauranter. Og det betyder, at gaderne i LA er fuldstændig døde. Det er en spøgelsesby. Jeg snakker lige med Harvard om det. Og derfor så kommer vi også til at se en nedgang på business derovre, ligesom herhjemme. Og igen, det kan også være lidt et spørgsmål om tid, før vi får at vide, at vi skal lukke derovre. Vi ser tiden an, og vi støtter selvfølgelig op omkring, hvad end der sker, og hvad indholdninger vores kunder og kollegaer har til det her, for vi skal passe på hinanden. Det er et ansvar, vi alle sammen sidder med. Så ja, nu kører jeg hjem. Jeg er lidt familiefar, og så starter jeg arbejdsdagen igen med dem, der er 9 timer bagud senere i aften. Og selvfølgelig YouTube. Hvis I kan lide det, vi laver, så smid lige en like. Husk at trykke subscribe og slå notifikationerne til, og det er hvor man ringer på klokken, så får I seneste nyt på hvad vi laver.
Og igen, skyd gerne løs, hvis der er nogle spørgsmål og nogle emner, I gerne vil have, at vi kommer omkring. Og hvis der er nogle af vores tatovører, I gerne vil se noget fra. Vi ses.